I dag så har jeg nogle af mine venner med. Og derfor at jeg ikke laver nogen videoer med mine venner. I klassen! Hold op med selv. Det er fordi, at vi har haft meget travlt med vores nye hund, hvis I ser de der videoer, som vi har lagt ud. Og jeg håber, I ser videoerne. Fordi hvis I gør, så, så er det en meget stor ære for. Jeg kan ikke være med. Så bliver det jo meget bedre. Hvad med Andreas? Nu kan vi alle være med. Hvorfor kan vi ikke bare sige vores navn? Hvorfor kan vi ikke bare sige vores navn, hvad vi hedder? Jeg hedder Andreas. Det er fanden. Og til Nordko. Oh my god. Vi begge to hedder Nora. Vi er næsten... Mig og Nora, vi er næsten ved at være brødre. Og jeg er 7 år, han er 7 år, og han er 8 år. Fedt. Jeg er 7 år, og han er 8 år. Og ham der, jeg er prisen. ham der, han er 8 år. Ja. Oh my god. Oh my god. Nu... Jamen, det var ikke lige derfor, håber I synes, at vores hund er søde. Så farvel.